Måske kender du lige præcis det her. Du har endelig fået drømmeboligen. Rene linjer højt til loftet, glasfacader og måske plankegulve. Nu skal du invitere venner eller familie forbi, for I skal rigtig hygge. Men det er bare ikke særlig rart at være der. Det støjer, det larmer, man bliver træt i hovedet, og man kan ikke koncentrere sig. Når gæsterne er gået hjem, så er du fuldstændig udmattet og træt i hovedet. Og måske i virkeligheden, så er du godt klar over, hvad der er galt. Akustikken. I Soundcheck kan vi hjælpe med lige præcis det. Vi kan komme ud til jer, holde et møde, hvor vi snakker om udfordringer, muligheder, møblering, og vi kan også lave målinger. Herefter så kan I selv bestemme, om det er noget, I selv vil lave med os som vejleder i det, eller I kan bede os om at tage os af det hele. Så ring, skriv til os, så snakker vi om, hvad vi kan gøre for lige præcis